Se håndbold på TV2 Sport og sporttv2.dk. Bo, alle sejre er vigtige, men denne her over Ribe Esbjerg i forhold til den duel, der også er, hvad betyder det? Jamen, det giver jo også meget ro på i forhold til, både selvfølgelig vi tabte Skjern, men også nu giver det noget luft til Ribe Esbjerg. Ikke at vi skal hvile på det, men det er klart, at vi ligger lidt mere komfortabel og i top 8, hvor Ribe Esbjerg, de har lidt mere kniven på struben. Så det betyder selvfølgelig alverden for, at det giver lidt ro frem mod de næste kamp. Se håndbold på TV2 Sport og sporttv2.dk.